I denne her uge har jeg flere konkrete råd og øvelser, du kan bruge til at styrke dit selvværd. Og selvværd er en ting, som alle mennesker kan have brug for at arbejde med. I sidste uge der havde vi fokus på baggrunden for selvværdet, og vi havde fokus på, om der er nogle sider af dig selv, du lukker ned for. I den her uge der skal vi have fokus på, hvordan du er tro mod dig selv i relation med andre mennesker. Og der kommer sidste uges lærer også ind, fordi at det er tit i relation med andre mennesker, at vi mærker det her med, at vi kommer til at lukke ned for nogle sider af os selv. Man kan godt i selskab med sig selv have en fornemmelse af, hvem man er, og føle, at det kan være godt nok. Og så kan man komme ud og være sammen med nogle andre mennesker, og lige pludselig bliver man udfordret på bare at være den, man er. Og mange mennesker oplever også, at der er særlige relationer, der er svære i forhold til at være tro mod sig selv. Nogle gange kan det være sådan, at gamle relationer, familierelationer eller gamle venskabsrelationer, kan være lidt sværere bare at være tro mod sig selv i, fordi at vi jo ændrer os gennem livet. Og så kan man komme til at falde ind i nogle gamle roller, der har ligget rigtig længe. Det ser man også meget tit i familier, at man kan være sig selv sammen med sin nye familie eller sine venner, og så kommer man ind i de der gamle familiestrukturer, og lige pludselig så er man storesøsteren eller lillesøsteren, eller hvad det nu kunne være, og begynder at opføre sig på en måde, som måske ikke matcher den, man er længere. Og når jeg synes, det er vigtigt at arbejde med at være tro mod sig selv i relationer, så er det fordi, at når vi ikke er det, når vi ikke er tro mod os selv, så siger vi også indirekte til os selv, at vi ikke er så vigtige. Det er ikke så vigtigt, at jeg viser, hvem jeg er, eller at jeg står op for mig selv. Så hver gang man for eksempel lader nogen overskride ens grænser og ikke siger fra, så siger man også indirekte, at jeg er ikke så vigtig. Så noget af det, der er vigtigt i forhold til at lære at være tro mod sig selv i relationer, det er jo at kunne sige til og fra. Og det er faktisk noget, som rigtig, rigtig mange mennesker synes er svært. Både at sige, at jeg kunne egentlig godt tænke mig sådan og sådan, hvis man nu ved, at det kan være i modstrid med de andres behov, eller decideret at kunne sige, det har jeg ikke lyst til, eller det bryder mig ikke om, eller sige fra i det hele taget. Og der synes jeg, det er vigtigt at tænke over, at de følelser, vi har, de er altid reelle nok. Så hvis man har behov for at sige, at der er noget, man ikke bryder sig om, eller sige fra på en eller anden måde, så er det jo den følelse, man har. Det, der tit sker, det er, at vi kommer til at gå over i den anden og mærke, hvis jeg nu siger nej til dig, så gør det nok ondt over i dig. Så en god øvelse, det er at prøve at lære at blive hjemme i sig selv og bare mærke, at jeg har den her følelse, og den følelse må jeg gerne have, og jeg må også gerne udtrykke den. Og så længe man udtrykker det kærligt og respektfuldt over for andre mennesker, så er det så den andens ansvar, hvordan den anden reagerer i forhold til det. Så det kan være en god øvelse, som også er svær for rigtig mange mennesker. Det at være tro mod sig selv, det handler også om ikke at indgå i roller, som jeg lige beskrev lidt før. Altså prøv at være opmærksom på, når du er sammen med andre, om du indgår i roller, som egentlig ikke er dig. Det kan også være at lægge øre til ting, som man egentlig ikke bryder sig om, at der bliver talt om andre, eller bare man sidder foran en veninde, som har nu beskrevet den samme problematik de sidste 3 år, og der sker ingenting. Men man bliver ved med at lægge øre til det, og lade som om, at man er til stede med det, og bagefter kan det være, at man siger til sin mand eller nogen andre, ej, nu må der godt ske noget. Så der er man heller ikke hverken tro over for sig selv eller tro over for andre. Og jeg synes jo, at det at melde ærligt ud i virkeligheden også altid er det mest kærlige, så længe man gør det på en ordentlig måde. For det er både kærligt over for en selv, men det er faktisk også kærligt over for andre, fordi man er reelt i samtalen og i relationen, frem for at man siger noget og tænker noget andet. Så der er sådan en ærlighed og renhed, som jeg i hvert fald synes er rigtig rar i relationer. I næste uge arbejder vi videre med selvværdet, og der har vi fokus på at lære at elske dig selv, helt som du er, og lære, hvordan du nærer din sjæl.